Velkommen til GameTest. Det er nu 8 år siden, vi sendte for første gang, og vi bliver ved. Her kommer et tilbageblik på årene, der gik. Hvad den her vanskelig fedt rundt i gaderne i en storby? Allerede her i første bane, der kan man så få et svag. Ubehageligt, yeah! Velkommen til GameTest Magazine. Her er det. Et no-nonsense, old-school, todimensionelt, hardcore beat'em-up med charme og nostalgi i store mængder. By careless words, cozy in my mind. Det er dig. Krom, mirum, perlemor og kulfiber. Man skulle tro, at 2. verdenskrig snart havde aftjent sin pligt som spilkoncept. Desperate Housewives The Game forsøger at stille denne sult. Og måske er den et kick værd. Men heldigvis kan du stadigvæk lave din gamle tante Gertrud og banke hende sønder sammen, fordi hun gav dig en grim sweater i julegave. God aften hjemme i stuerne. Mit navn er Peter Christian Råby Grønfeldt, og jeg er her for at give jer øget indsigt i japanske Nintendos seneste spillekonsol. Oh yeah, how sweet it is. Der findes simpelthen ikke noget bedre end at overraske et eller andet fjols med en tændt motorsav. Du kan godt lide Flintstones, men synes det manglede vikinger, samuraier og ninja. Ja, så er Power World lige dig. Jeg har virkelig skulle finde min indre Catwoman til denne Nintendo Wii-udgave af Ultimate Alliance fra Marvel. Så lad være med at være et får. Vær et rigtigt levende menneske. Sådan et, der griner, græder og danser. I dag skal vi se på Haze til PlayStation 3. Bash Fishing til Nintendo Wii. Namco Museum Remix til Nintendo Wii. Samurai Warriors 2 til Xbox 360. Og The House of the Dead 2 plus 3 til Nintendo Wii. Er der noget hyggeligere end en fisketur med madkurv, solskin og masser af fisk? Men hvad gør man, når regnen den siler ned og blæsten den rusker? Tja, kast linen ud i spillet Bash Fishing. Sega Bash Fishing er et nyt fiskesimulationsspil til Wii. Det lyder måske lidt mærkeligt, men det er faktisk slet ikke så tosset. Der er 3 trin på den simulerede fisketur i Bash Fishing. Først skal du vælge, hvilken mading du vil bruge, og hvor linen skal kastes ud. Så skal du lokke dit fiskeoffer, og hvis den bider på krogen, skal du til sidst kæmpe en brav kamp i forsøget på at få halet bæstet op i båden. Alle 3 trin er en videnskab i sig selv. Og selvom det hele virker lidt teknisk i starten, er det det, der gør Bass Fishing spændende og adskiller sig fra plastikfiskespillet hjemme på hylden. Yeah! Yeah, big one! Man skal først og fremmest vælge mading ud fra vejret, temperaturen, dybden og hvordan mading opfører sig.
Hvis der er koldt, og alle fiskene holder sig på bunden, skal man f.eks. gemme sin shallow crank til en anden gang, og eventuelt vælge en deep crank eller en gammel kending, ormen. Hooked! Fish on! Hit bonus! Over the rock! Man skal lige afprøve forskellige vrikkemetoder til at lukke fiskene, inden man er all set til en turnering. Og så skal man også lige passe på, at linen ikke knækker, når krabaten skal hæles ind. Okay. Okay, average size. You got a special lure. Når man starter spillet, kan man vælge mellem fire forskellige modes. Practice mode til lige at komme i gang. Arcade mode, hvor man ikke spiller så lang tid ad gangen og prøver mange forskellige fiskeområder. Tournament mode, hvor man spiller en masse turneringer, og hvor man spiller meget længere tid ad gangen. Og til sidst Nature Trip mode, som skal simulere den ægte og naturlige fiskeoplevelse uden regler og musik. It's coming near. Hooked. It's gonna be a big one. Som du nok allerede har forestillet dig, skal man bruge Wiimoten som fiskestang og nunchucken som fiskehjulet. Hvis man ikke har en nunchuck, skal man ikke fortvivle, da man også kan køre linen ind med Wiimoten. Incredible. This one's huge. Jeg har ikke prøvet bass fishing på andre konsoller, men jeg har svært ved at tro, at sikker bass fishing kan virke bedre, end det gør til Wii. Den eneste bummer er musikken. Til gengæld er det en stor en. Musikken bliver forfærdelig irriterende i længden, og det er en stor fejl for sikker side at tro, at man kan gøre et fiskespil action-packed. Hooked! Fish on! Hit bonus! Man kan ikke fjerne musikken, så jeg endte personligt med at mute mit tv. Det er bare rigtig synd, for sikker bass fishing er super underholdende og helt klart mit yndlingsspil til Wii, til når vennerne kom på besøg. Yeah, big one! Rank in. Året er 2048, og det er din opgave som soldat i MAN Global Industries at bekæmpe oprører. Men er det den rigtige side, du kæmper for, eller er du fanget i en tåge? Se med i spillet Haze. Metal Gear Solid 4, Killzone 2, Little Big Planet og Resistance 2. Alle sammen kæmpestore, eksklusive titler til PS3, som uden tvivl vil gavne salget af konsollen, når de udkommer en gang. Så kan nogen forklare mig, hvordan Haze nogensinde er blevet en del af den gruppe? Ja, det er sandt, at det er en eksklusiv titel til PS3, men i det her tilfælde tror jeg ikke, at Xboxen har nogen grund til bekymring. Feeling good, buddy? You look psyched, hell, you look so good, I wish I was you. It's gonna be a fun day. Du starter spillet som en ung, naiv soldat for Mantell-organisationen, som vi ikke ved ret meget om, udover at de er vilde med farven gul, og at de har deres egen private hær, som de manipulerer ved hjælp af et stof kaldet Nektar, som censurerer soldaternes opfattelse af virkeligheden, så de skånes fra krigens barske realiteter. Efter at skudde nektar, bliver du også stærkere, og fjenderne lyser op i det fjerne som juletræer, så du lettere kan skyde dem i fjeset. Men et stykke ind i spillet går det op for dig, at stoffet har nogle ubehagelige bivirkninger, og du begynder at indse, at du måske kæmper for den forkerte side, og ganske rigtigt, inden længe skifter du over til rebellerne. But now you're on the right side. You can fight with confidence. But if you're not doing anything bad, why did Mantell send us here? Rebellerne har nogle helt andre egenskaber. Nu er du pludselig i stand til at spille død, stjæle våben og give Mantell-tropperne en overdosis af nektar, så de flipper ud og skyder efter både venner og fjender, indtil de springer sig selv i luften med en håndgranat. Haze vil tydeligvis gerne være et betydningsfuldt spil med en dyb historie, og ideen er god nok, men udførelsen er noget helt andet, takket være et klodset manuskript og forfærdeligt skuespil, der rangerer fra tolerabelt til noget af det værste, min stakkels ører har været udsat for. Jesus, Harold, crash! Men den kunstige intelligens lever i det mindste op til dialogen, for fjenderne er sgu ikke for kloge. Good, he's dead.
Udvikleren prøver tydeligvis at forklare, at Mantell-soldaterne består af umodne idioter, som ikke er i stand til at tænke selv. Og den besked bliver slået fast med syvtommersøm, for de lyder mere som en flok mentalt retarderede rednecks. But I still love to hear him say it. Go suck some balls, skin coat. Yeah! Yeah, wait till we get our hands on him. We'll fucking show him what our fucking people think about skinny people and fucking eating people. Yeah! Så i de scener, hvor spillet prøver at være seriøst og dramatisk, bliver det bare pinligt og komisk i stedet for. Og det er ikke meget bedre på rebellernes side, hvor dine medsoldater konstant gentager sig selv. Det er som om, de konstant skal sige et eller andet. Du kommer især til at høre den her sætning rigtig mange gange, før spillet er slut. Remember your promise to Merino! Remember your promise to Merino! Remember your promise to Merino! Problemet er, at Haze er en standard shooter. Det er som en beige Volvo, ganske almindeligt. Det skiller sig overhovedet ikke ud fra mængden. Du løber rundt i nogle meget lineære, meget brune baner og skyder de samme gule soldater om og om igen. Der er en eller to imponerende sekvenser, f.eks. her, hvor du skal ombord på den enorme Land Carrier. Men ellers gør spillet ikke noget, som de fleste andre shootere ikke kan gøre mindst lige så godt eller bedre. De to ting, som spillet gør rigtig, rigtig godt, er våbnene og styringen. Kontrollen er super hurtig, flydende og præcis, og våbnene har en god tyngde og slagkraftige lydeffekter. Selvom udvalget af skydevåbne ikke er meget anderledes end dem, du finder i en standard shooter. Du har din shotgun, dit maskingevær, din minigun osv. Så ikke nogen overraskelser på den front heller. Free Radical, udvikleren, har indrømmet, at spillet kører i en opløsning, der er lavere end 720p. Og normalt er det ikke noget, jeg hænger mig i. Halo 3 og Call of Duty 4 gjorde det samme, men lad bare ikke mærke til det, fordi de andre aspekter af den grafiske præsentation var så veludførte. I Haze bliver den tekniske bagatel forstørret, fordi grafikken i forvejen er ret dårlig. Banedesignet er kedeligt, og spillet har nogle ualmindeligt grimme og slørede textures. Jeg vil gå så vidt som at kalde grafikken direkte grim. Det er bare ikke et behageligt spil at se på. Don't worry, I'm not letting you go on without me. Spillets trumfkort er, at det understøtter fire player co-op, både lokalt og online. Og hvis der er en ting, der kan gøre det sjovere at spille et dårligt spil, så er det at spille med tre venner. Co-op er altid en god feature, men det er bare ikke nok til at gøre det her til et godt spil. Desuden er kampagnen kun 5-6 timer lang. Der er selvfølgelig også almindelig multiplayer for op til 16 spillere med tre forskellige modes at vælge imellem. Deathmatch, Team Deathmatch og Team Assault. De første to er præcis, hvad man forventer, og Team Assault er en slags afart af Attack and Defend, hvor man får en række forskellige objektiver, og det er klart den sjoveste af de tre. I multiplayer kan du også stadig benytte evnerne fra singleplayer-kampagnen, så Mantell-soldaterne kan bruge nektar, og rebellerne kan spille død, hvilket mildest talt er skide irriterende, når det bliver misbrugt. Og så er der desuden kun 6 multiplayer-maps, hvilket er lige tyndt nok. I månedsvis har vi skulle høre om Haze, den her store, eksklusive titel til PS3, den her Halo-dræber. Ikke siden Daikatana har jeg hørt så meget hype om et så middelmådigt spil. Hvis du vil spille en rigtig god shooter, så er der et hav af dem derude i forvejen. The Orange Box, Call of Duty 4 for at nævne et par stykker. Køb kun Haze, hvis du er desperat efter en ny shooter. Nu er du advaret. Yep, we're open for business! What? No beer? There's no poison in my tea, sir! Hører du til dem, der får nostalgiske tårer i øjnene, når du ser Pac-Man? Så vil det nok glæde dig, at den lille, gule, sultne fætter er tilbage i spillet Namco Museum Remix. Før eller senere kommer turen til alle arkadespilsklassikere, hvor de bliver revet ud af deres trygge spilhaller og kommer i fingrene på nogle pengegriske spilmager. Lidt ligesom Namco Bandai gjorde med Rally X. Problemet er så bare, at de nu har fået fingrene i vores allesammens Pac-Man. Ouch. Lad nu bare Pac-Man beholde sin sidste stolthed. Han hører hjemme i en tryg spillehal, hvor børn gladeligt kan gå til og fra og er blevet tilfredsstillet efter at have samlet små oste i labyrinter. Ideen om at samle alle klassikerne sammen i én slags hylds er jo sådan set fint nok. Problemet med Namco Museum Remix er bare, at der ingen rød tråd er igennem de udvalgte spil. Pac
Pac-Man tvinges med et påklistret smil igennem rutsjebaneture og undervandslabyrinter, alt sammen med en mimik, der siger, kill me. Namco Museum Remix er en eksklusiv titel til Wii, hvilket burde have åbnet op for mulighederne ved den bevægelsesfølsomme Wiimote. Eksempelvis kunne man have leget med tyngdekraften i de forskellige 3D-baner og samlet inspiration fra Super Mario Galaxy. I mit hoved skal man enten give spillet en total makeover til mindste detalje, eller så skal man bare holde sine lange japanske fingre væk og lade Pac-Man være det, han nu engang var. Ostekuglen er blevet forvandlet til et uhyggeligt forstenet dukkehoved. Ingen af de 5 nyopdaterede spil viser nogen form for sjæl eller barnlig glæde, og kun 2 af spillene udnytter Wiimoten. Og det irriterer mig bare så grueligt, at det slet ikke virker, som om der er lagt en eneste tanke bag denne udgivelse. I stedet er det bare Namco Museum, der kaster spilopsamlinger i hovedet på os i håb om at kunne lokke vores arkadesjæl tilbage til 80'erne. Men det går bare ikke, at Wii konstant taber ansigt til den slags udgivelse, når vi kender dens kvaliteter, og vi ved, at maskinen skyder gråspurve med kanoner. Styringen er noget ustabil, og Pac-Man-kuglen føles aldrig helt i harmoni med tyngdekraften. Derfor bliver det anstrengende at sidde og styre Pac-Man rundt i Pac-'n-Roll Remix, da styringen er så følsom, og du samtidig er på grænsen til økuller med Pac-Man-soundtracket, der kører i ring med 30 sekunders varighed. Det eneste i pakken, der er nogenlunde gennemført, er de 9 originale spil, som står fuldstændig uberørte og præcis som de burde være. Desværre kløjes man nemt i at sidde og bruge analog styrepind i en bane, der er skabt til piletaster. Så med mindre du ønsker dig en god omgang seneskedehindebetændelse i din venstre pegefinger af at guide Pac-Man rundt, så lad være med at købe det. Døde vandrer igen i spillet The House of the Dead 2 og 3 Return. En arcade klassiker med masser af zombier, blod og nostalgi. What's wrong with this city? Så er det tid til at gå berserk og baske hære ned i spillet The Samurai Warriors 2. De bliver aldrig kedelige at se fjenderne flyve i luften efter et godt dask. Ja, vi kan lige så godt få det afgjort med det samme. Det er et samurai-spil, men nej, du kan ikke slås mod kæmpe krabber i autentiske japanske krige. Det er surt, men sådan er livet. I will not allow this base to fall. I will join you, if only to disrupt order. Det første, man opdager, når man starter Samurai Warriors 2, er, at det er japansk. Hvilket betyder, at man ikke har lagt så meget vægt på ligegyldige ting som grafik, lyd og stemmeskuespil. I am mightily impressed with how we have grown. Til gengæld har man alle de dejlige, obskure karakterer, som f.eks. min egen hjemmelavede samurai, der har valgt at leve sit liv med en spand på hovedet. Det forhindrer ham selvfølgelig ikke i at overtage Japan i spillets Empire Mode. Empire Mode er det, der udgør størstedelen af spillet. Her skal du i en blanding af turbaseret strategi og hack and slash forsøge at blive enehersker over Japan. Strategidelen består af 2 runder. I den første runde kan du udvide dine marker, opgradere din helte, købe en hest eller bare holde et teselskab. Den anden runde er den fase, hvor du straffer dine fjender for at grænse op til dit land ved at invadere deres provinser. I want that base, and I shall have it. Kampene er meget ensformige, og AI'en vælger for det meste af tiden at berunde min hat i stedet for at slå mig ihjel. Men man keder sig aldrig helt alligevel, da kampene er hurtige og korte. Stay alert. This base is still under siege.
Man taber dog alt for ofte ved tilfældighed. Nogle gange når fjendens intelligens rent faktisk over primatstadiet og vælger at angribe baserne. Mens ens egne tropper står og kigger retideret ud i luften i deres egen pøl af savl. Hvilket er, for at sige det mildt, frustrerende. Du kan også lave din egen samurai, men muligheden for at give dem et personligt præg er begrænset. Det sjoveste er faktisk at navngive dem, opkaldt dem efter dine yndlings rehab celebrities, eller bare en af hverdagens helte. Nogle gange skal der altså ikke så meget til at underholde. Do not approach me, you filthy animal. Will you stop wasting my time? Udover Empire Mode er der også et Free Mode, hvor man spiller enkelte slag i stedet for at spille en hel kampagne. Det er mest brugbart, hvis du lige skal være sikker på, at din nye samurai er lige så uduelig, som du havde regnet med, før du vælger at bruge ham eller hende i Empire Mode. Finding an enemy base. Follow me. Spillet har mangler på stort set alle områder, og jeg burde derfor have kedet mig i al den tid, jeg spillede det. Men det gjorde jeg faktisk ikke en eneste gang. Så der må rent faktisk være noget morskab gemt væk et eller andet sted i det her spil. Om det er fordi, at det er så dejligt simpelt, eller på grund af ens evige lyst til at råbe, eller bare fordi min helt har en papirko på hovedet, ved jeg ikke. Men det her spil er bare ikke så elendigt, som man ellers skulle tro. Det ligger dog stadig et stykke vej væk fra en egentlig anbefaling, medmindre du finder det til nogle rigtig billige penge. Men havde der nu været gigantiske krabber i, ja, så var det en helt anden sag. Yeah, yeah.